Ja, det er så første disciplin overstået. Tennis. Hvordan, nogle kommentarer til, hvordan det gik? Ja, vi vandt første halvdel af kampen. Vi førte stort efter 10 minutter i kampen, men tabte ligesom anden halvdel. Vi tabte pulsen. Jeg tror, det var Kondi, vi gik ned. Altså, langt om. Jeg blev sgu lidt skræmt af Pat Cassia i de første 3 partier der. Jeg tror faktisk, at det var udstyret, der gjorde, at jeg blev lidt presset. Fordi jeg havde en mentalt tryk på min skulder. Og det, 3 år i træk af udstyret har gjort. Men det der så sker, og det skal det i hvert fald for mig, så skød du Lars ned fysisk 2 gange op med nede. Og det tror jeg ligesom cyklede Lars og gav mig sådan et pust om, at vi kan faktisk godt ramme ham. Ja. Hvad siger Morten? Hvad var det, der vendte butikken? Jeg tror, I tog os lidt på Kondi. Vi kommer stærkt igen til næste år. Jeg vejer 115 kilo. Hvad snakker du om at tage dig på Kondi? Hvad er det, jeg skal sige? Det er da ikke noget med vægt at gøre. Jeg synes ellers, at Morten, du havde forsøgt at prøve at klæde dig til lejligheden, taget en retro Liverpool-trøje med, så ligesom for at prøve på at dykke ned i de analer, hvor Liverpool rent faktisk kunne vinde noget, ikke? Og prøve at tage det med på banen, men det gik ikke rigtigt. Så stopper vi her.